Hej alle sammen og velkommen til del 2 af min Thailand-tur. I dag befinder jeg mig på Koh Samui. Jeg kom legit hjem fra Eden Party i Koh Phangan sådan klokken 6 om morgenen, og så skulle jeg allerede stå op sådan 9:30. I dag jeg er lidt træt, og jeg har prøvet at sove endda. I dag står den bare på lidt slap af, og så lige nu sidder jeg for noget aftensmad for mig selv. Jeg har lige bestilt sådan nogle rejeforårsruller. Det ser meget lækkert ud. Det er meget fint med den der blomst der. Det er meget lækkert. Så har vi fået anden ret. Thai chicken. Spicy chili powder. No spicy. Okay, yes. Thank you. Enjoy. Thank you. Jeg skal ikke have noget chili med noget. Jeg elsker, hvordan alle de forskellige partier, jeg har prøvet her i Thailand, de er så forskellige på hver deres måde. Jeg tror, det er sådan rice cake eller sådan noget, men det smager ret godt. Vildt godt. Den fyr derovre, ikke? Han holder legit en slange i hånden, denne. Den giver mig lidt nøje på. Lige nu er jeg på vej til Nam Muang Waterfall 2, fordi de har åbenbart 2 anfald. Kæft, det er hårdt allerede. Altså, jeg håber, det er værd, ellers så bliver jeg hissig. Debí tirar más fotos de cuando te tuve. Debí darte más besos y abrazos las veces que pude. Ey, ojalá que lo... Det er Nam Muang Waterfall 1 og 2. Fuldstændig fantastisk udsigt. Hvad så alle sammen? Jeg har aftalt med... Jeg har aftalt med 2 andre, at vi skal på sådan en boat trip i dag. Så skal vi tage til Pig Island og se, hvad den der, og så måske skal vi snorkle og sådan noget. Så håber I følger med. Så jeg er sgu åbenbart blevet udfordret af Christian Brugs til at lave et eller andet vanvittigt militær push-up challenge. What the fuck? De cuando te tuve, debí darte más besos y abrazos las veces que pude. Lige nu befinder vi os på Pig Island. Her er vi i et stykke tid, inden vi skal videre og snorkle. Så vi skal ud og snorkle lige nu. I kan nok ikke se en skid. Der er lidt dernede. Hej alle sammen. Efter jeg kom hjem fra Pig Island, så blev jeg sådan lidt småsyg, så jeg troede, jeg havde madforgiftning. Men det tror jeg ikke, jeg har alligevel. Den er værd lort, men nu må vi se. Hej venner. Første, jeg skal til at spise, efter jeg har fået madforgiftning hernede i Thailand. Jeg spiser sådan i 1,5 dag nu. Men det jeg eddermame ikke ret af madforgiftning, kan jeg i hvert fald love jer for. Jeg vil prøve at se, om jeg kan få det ned, ellers så er det GG til lede, må man da sige. Hej venner. Jeg skal flyve videre til Krabi nu. Maven har det bedre. Så må vi se, hvordan maven den tager imod det. Koh Samui har ikke lige været min mest favorit. Det har nok været det dårligste sted, jeg har været indtil videre, men jeg tror, at Phuket kommer til at være endnu værre. Jeg befinder mig lige nu i lufthavnen i Koh Samui, og jeg kan godt love jer for, at det her, det ligner slet ikke en lufthavn. Altså, det er jo, hvad det er for nogle vanvittige omgivelser, man befinder sig i. Det er jo fuldstændig sindssygt af en lufthavn. Prøv at se, det her, det er gatesene. Fuldstændig hjernedødt, det her. Jeg er ankommet til Krabi, Phang. Lige nu så ved jeg faktisk ikke lige, hvor jeg er på vej. Jeg går lidt, fordi jeg har brug for et sted at spise. Men jeg fik lige en lur, inden står jeg op til, at der er 1000 beskeder bare sendt afsted fra en familie og sådan noget med
er jeg okay og sådan noget, fordi de har åbenbart hørt, der er jordskælv her i Thailand, hvilket der også er. Hej venner! Taste test! En viral trend rundt på TikTok, så hvorfor ikke prøve det? Fuck! Ja, det er lige en retake. Jeg har glemt at tænde for mikrofonen, så giv mig lige 2 sekunder, så mixer jeg det lige hurtigt. Altså, hvorfor skal det være så svært at åbne sådan? Fuck! Så what the fuck? Så jeg går fuldstændig amok. Fuldstændig ærlig at sige, at det er faktisk ret fucking godt, det her. Det er fuldstændig godt. Jeg rater den faktisk sådan en god 8,5 ud af 10 eller sådan noget. Det er altså rimelig fucking godt, det der. Hej alle sammen. Jeg sidder lige nu på den her café. Auha eller sådan noget. Og det er sådan lige ud til stranden. Så det er sådan ret pænt. Bare lige sidde her og nyde udsigten ude. Så jeg er lige nu ude og køre ATV, som I nok kan se. Kæmpe optur til ham. Vanvittigt senere. Altså, what the fuck. Vi kører ud i det sygeste terræn. Altså, jeg har faldet af den her vogn flere gange. Altså, det er sygt hovedet. Men det er røvsjovt. Hej venner. Jeg sidder lige nu ude ved Ao Nang Landmark Night Market. Og så står jeg bare lige og nød udsigten over den her den her strand. Vi befinder os lige nu i det der night market, hvor jeg mødtes med de andre. Det går jo fuldstændig amok derovre på scenen med musik og dans, og humøret det er fandme højt lige nu. Det spiller bare max det her, altså det gør det fuldstændig. Det er altså en god 9 ud af 10 lige nu. Ny dag, ny taste test. Yeah! Jeg har set på TikTok at en jordbær milkshake eller en jordbær Fanta. Hey, wow, very beautiful. Hvorfor er det godt det her? Ej, jeg ændrer en 7 ud af 10. 7 ud af 10, det siger jeg. Tid til taste test. Den ser god ud. Bare sådan en fin kop med sådan måske en 6 ud af 10. Så tak fordi I så med. Hej alle sammen. I dag er jeg lige nu på Rayleigh Beach. Og så støtter vi altså lige på, lidt aber her på vejen, men det går nok. Ain't no love in the heart city, that's what they tell me. Shit, I'm just waiting on somebody to show me. Så lige nu har vi været i Diamond Cave, og så sidder vi altså lige nu på stranden her og nyder lidt udsigten. Som I kan se her, det er sgu ret lækkert herude. Make a nigga one, get the piece to get the piece. You gon' need more than Wikipedia to get to me. PG to Mo County, bet they all know about me. Every hood, every burb, I got superb dollars from the city that made me. I dag er det en ny dag, og jeg har planlagt at tage til Hong Island i dag. Give me love, baby. Not enough, just a touch, baby. What the fuck, baby? It's just us, baby. This ain't right, this is life, this is love, baby. What's up? Give me love, baby. Not enough. Hej venner. Lige nu så går jeg på sådan en trail, eller hvad det er, hvad den hedder. Det er åbenbart, hvad fuck er det der. Sorry. Man kan åbenbart se nogle dyr her. Og
Der er nogle dyr, jeg fucking ikke skal se. For eksempel en eller anden slange, der bare lige popper op. Jeg ved jo aldrig fucking Thailand, men det er sygt der eller andet. Yeah, my affinity grows as the city gets cold. As you reach your goals, you gon' meet you some foes. Having dinner well illnesses, I'm dreaming to own. But for now, me and my homies see the bottom float. I'm trying to redefine the culture, renovate the soul. Women in town, but I'm manifesting every goal. I see potential in John, talk to him once a week. Media targets in our city and this week. I lost a lot of friends, and they ain't even dead. When I was on my way up, why you ain't see the stairs? Lord Father, if I opted to follow them, my heart would tear for my dreams. Let me know that you here. And it's weird when I'm anywhere with too many heads. Niggas jealous. We did it. Det var rørhårdt. Alt for mange trin. Indtil videre så har vi lavet en masse forskellige øhop, hvor vi har været lidt forskelligt efter det I kunne se. Og lige nu så befinder vi os ved, jeg ikke lige ved hvad er, men det er ret pænt her. Så det var da meget fint. Her skal vi være endnu et stykke tid, inden vi skal videre og sådan noget. Men det er ret fint. Hvad så alle sammen? Det er en ny dag i dag, og dagen er støbt meget på afslapning i dag. Men lige nu er jeg på vej ned for at låne en scooter. Fordi at jeg tænker, at jeg skal besøge sådan en Tiger Cave med nogle af gutterne, jeg har mødtes med i går. Så det tænker jeg bare lige, vi får gjort. Og så set the cheetahs on the loose. There's a thief out on the move. Vi gjorde det. 1260. Så skal man bare lige. Alright. Der er ikke så meget solnedgang ud over det her. Desværre. Men vanvittig udsigt. Udover det hele. Fantastisk. Jeg kan også godt love jer for, at det var altså en krig det her. Og forestil jer, 1200 trin op her. Altså i går, da jeg lavede den der viewpoint hike, eller hvad det var, så var det kun sådan 400 trin. Og den her gang, så var det 1200. Det er lidt crazy. Underneath our Legion's view.